we... Okay, so this is May Wen. May Wen? My win. My Wen. It's okay. She's been here about a week, and I have a hard time with names, especially when they're like so foreign. My Wen. My Wen. My Wen. Okay, so yeah, she's been a lot of help. It's been great. She's from Denmark, and so whenever I get someone who speaks another country, or another language, and that's their you know, their first language, then I like to see if we could send a message back to people in their country. So my first question is, why did you choose to come to the United States? And I'm supposed to answer in Danish. Yeah. Okay. Ja. Jamen, jeg har jo altid gerne ville besøge USA. Du er grin. Ja, jeg ved ikke rigtig hvorfor. Det er vel bare noget med hele den der amerikanske drøm, som man hørt så meget om. Og ja, Europa har jo været influeret af amerikansk kultur i mange, mange år. Og jeg tror gerne, jeg vil se, hvor det stammer fra. Okay, and then what would you like to tell people in your country about this country and your experience? Okay, det er ret nemt. Jeg er altså virkelig sådan blevet blæst bagover af, hvor venlige amerikanerne de er. Altså, man skal virkelig... Altså, man skal ikke snakke med en amerikaner i 10 sekunder, før man altså, føler, at man har været venner i lang tid. Og det er ikke sådan... Jeg føler ikke, at det er overfladisk. Det er simpelthen... Det ligger bare i deres natur at være så venlige. Okay. Så det All right. So say someone from your country is thinking about coming to the United States. What would you tell them? What kind of advice would you give them? What kind of things do you think they would most be interested in, and what things do you think that they should avoid, and what kind of problems do you think that they can avoid if you give them some advice? Altså det største kulturschok for mig, det har været, hvor meget større alting er. Byerne er større, bilerne er større. Altså det man taler om, altså mentaliteten, det hele er bare større. Det har været lidt chokerende for mig. Især i nogle af de større byer, jeg har været i New York og Los Angeles. Har jeg været meget chokeret over den her det her fænomen. Men man skal jo selvfølgelig, og jeg er ikke imponeret af det overhovedet. Det er ret et negativt indtryk. Men det er jo sådan, det er bare sådan det er, og det er man nødt til at tage med, og ja, måske bare prøve at se på det med milde øjne og forstå, at det er sådan at man lever herovre. Okay. All right. So, what advice would you give young people as yourself about doing this workaway and couchsurfing and stuff like that? Jamen, jeg vil bare sige, gør det. For helvede, gør det. Det er virkelig fedt. Det er en fantastisk måde at møde mennesker på. Og det er netop der, man finder ud af, at når for eksempel når man går ind i en butik, og de siger, hej, hvordan går det? Og man er sådan lidt, du spørger om det. Jeg gider ikke til at starte en samtale med hver butiksassistent. Men når man så møder dem på den her måde, som man gør, når man for eksempel couchsurfer og woofer og sådan noget, finder man ud af, at jamen, det er sgu bare sådan, de er, og det er mega fedt. Altså, det kan godt være lidt svært at forstå som danskere, især fordi vi er ikke vant til at omgås hinanden på den måde, så åbent. Men nej, de fandme bare søde. Og ja,
Det er derfor, I skal gøre det. Spring ud i det. Der er ikke noget at være bange for. Det er pissefedt. Okay, so give a little explanation and your thoughts on Yosemite. Yosemite? Yeah, as you The went whole there. thing? Oh, the well, park. your experience there, what you think about it. Yosemite er virkelig flot, selvfølgelig. Det er alt det, man har hørt. Det er, og meget mere. Det er virkelig fedt. Ja, der kan man bruge meget lang tid. Jeg var der i en dag, og jeg nåede sgu ikke at se særlig meget. Jeg nåede at gå en tur på 4 timer. Nej, ikke engang. 3 til 4 timer. Hvor jeg nåede at se halvandet vandfald. Jeg tror, jeg blev lidt overrasket over, hvor hårdt det var at gå op af de der bjerge. Men det hele er mega godt organiseret, og man... Altså, det er... Ja. Det er i trygge rammer, han har sagt. Så det er ikke... Altså, det er ikke sådan en vild... vildmarksoplevelse. Der skal man lidt længere ud. Nej, men man kan sgu nok godt bruge 2-3 dage der. Ja. Og så fedt at have bilen. All right. So this has been a little video for the people of Denmark, people who speak Danish better than English. So there you go. Thank you.